God aften og velkommen til den sidste aften i 2012. Året 2012 har været et specielt år for mig, fordi der både har været dårlige og gode ting. Blandt andet er mine forældre blevet skilt, og alle massakrene i USA, jeg ikke synes er godt for en verden, der burde hænge sammen. Som blandt andet, da Anders Behring Breivik blev dømt for massemordet på Utøya i Norge, som chokerede hele verden. Men nu skal vi også fokusere på de gode ting. Blandt andet min tur til den katalanske storby Barcelona i Spanien, hvor jeg var inde og se mit yndlingshold FC Barcelona og verdens bedste spiller, Lionel Messi, som senere det år slog rekorden for flest mål på et kalenderår med 91 mål. Jeg var også i Malaga med min familie, og det var rigtig hyggeligt. Og så kom der også et nyt familiemedlem ind i familien. Min onkel Frederik fik en søn, der hedder Lukas, og han er den sødeste lille dreng. Noget, der betyder meget for mig i år, er at have en ven. I min synsvinkel er det bedste for et barn er at have en god ven. Som blandt andet min gode ven Oliver, som hjalp mig gennem en hård tid i mit liv. Tak for et godt år, og håber I får et fantastisk 2013. God aften.